Crosskart er en hastighedskonkurrence på bane, som foregår på løst og fast underlag. En crosskart består af en rørramme med glasfiberkarosseri. Noget af det gode ved crosskart, det er, at du kan starte for det år, du fylder 6, så du har mulighed for at komme i gang i en tidlig alder og udvikle dig, hvis du vil videre til bil, eller bare vælge at blive i crosskart. Crosskart er en utrolig billig sport på bilbane, afhængig af, igen, hvad man har af ambitioner. Vil man køre og hygge på hyggeplan i klub, eller vil man ud og køre national eller international? Det gode ved crosskart er også, at den kan transporteres på en havetrailer efter en personbil. Den har en vægt på ca. 195-220 kg. Crosskart, det er nemt, hurtigt og billigt.